Endnu en gang så er det blevet tid til at have søskende på besøg her på efterskolen. Det er den såkaldte søskende weekend, hvor der sker en masse sjove aktiviteter. Og nu vil vi godt lige høre her på EUTV om, hvad de søskende siger til at være her på efterskolen. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Og jeg vil gerne hoppe, når jeg engang bliver gammel nok til at komme op. Jeg synes, det har været rigtig sjovt også at være ude og opleve skolen og tingene. Det er jo fuldstændig som at være 5 år yngre. Altså. Jamen, det er ligesom at være her. Det er ligesom at gå her igen. Det skaber bare helvede. Ja, jeg tror, vi gør det samme, som vi gjorde for 5 år siden. Ja. Vi kører bare. Jamen, det er også det, fordi når vi er sammen, så giver det bare mening. Ja. Så det er det, vi kan finde ud af at gøre, kan man sige. Man kan ligesom sige, det er ret skægt. Den der følelse af at gå på efterskole, den bliver helt sikkert vækket til liv igen ved, at man kan se de samme ansigter, som når man selv gik her. Ja, helt sikkert. Ja. Der er sådan lidt de samme typer. Ja. Det er sådan... det, der er sådan en god fornemmelse ved at komme til sådan noget her. Og det er fedt at være heroppe. Det er jo god, altså, der er jo sindssygt god atmosfære heroppe. Man føler sig tryg, og det er lækkert. Altså. Ja. Og så har det været godt vejr i dag. Ja, det har det. Det var der så godt. Også sådan nogle gamle elevdage, der er det jo også bare, når vi alle gutterne er heroppe igen, så er det bare, altså... Man kan nærmest ikke... Det er jo stadig ikke de samme roller, man træder ind i. Ja, fuldstændig. Altså, fuldstændig. Vi er... Det er også selvom man har et helt andet liv nu, end man havde dengang. Du er kommende elev her på Østermanlands Ungdomsskole. Hvad synes du om det indtil videre? Jeg synes, det er en god skole med et godt sammenhold og gode lærere. Louise, hvorfor har du taget din kusine med? Det har jeg, fordi at jeg er enebarn, så jeg har ikke nogen søskende, jeg kan tage med. Og så har jeg en meget dejlig kusine, som jeg tager med. Hvad synes du om den her aktivitet her hos Ingeborg? Det er sjovt, og man kommer tættere på søskende og sådan laver lidt sjov sammen, så det er rigtig hyggeligt. Der er en påskehare, den hopper vildt omkring, mens julemanden bare ligger i sin seng. Og tandfen er ulækker, hun gumler meget slik om tænderne, de flækker, snart så er væk. Flot! Hvad synes du om den her weekend? Jeg synes faktisk, det har været en rigtig rar weekend med en god stemning og godt humør, og både elever og søskende har deltaget rigtig fint i de aktiviteter, vi har lavet. Og i aftes havde vi en rigtig fin teaterforestilling nede i samlingssalen, teatersalen, hvor der var stor humør, og folk grinede af det, der blev lavet. Så det er da rart. Ja, det lyder godt. Ja. Tak skal du have. Ja.